Starten på en intensiv fremtid. Hej Jonas. Hej. Jeg hørte, du fandt malaria i en prøve i går. Ja. Sejt. Ja, men mindre man er patienten. Preben! Preben! Preben, kan du høre mig? Preben? Så, fru Damgaard, så får du et glas kontrastvæske. Ja, så må du gerne synke. Hvad siger du? Jeg siger, at du skal synke. Mormor, du skal synke. Det er da svært med alt det stas i munden. Ja, det er også rigtigt. Hej Preben. Hej. Mit navn er Camille, jeg er sygeplejerske. Jeg kan se, at du har tabt din ilt. Nu var der dejligt at se et ansigt. I stedet for de der masker, der render rundt. Ja, det kan jeg godt Og forstå. slår ind hele tiden. Ja. Fint. Preben, nu får du en klokke, og så må du endelig ringe, hvis der er noget, ikke? Kommer med en rundt på 21 år, som er blevet skudt i hovedet. Indgangssål i venstre side af panden. Der er ikke noget udgangssål at se. Følg med i livet i hvid zone. Se næste afsnit her.